Hej, jeg hedder Tino. Jeg er montør hos Rose til Storkøkken. Jeg vil demonstrere, hvordan man samler en kamperreol. Det er den her reol, vi skal samle i dag, og bagefter vil jeg vise, hvordan man laver en L-form udvider reolen. Det er meget vigtigt, at man bruger en gummihammer, helst med hvidt hoved, for at ikke lave mærker i reolen. Man starter med at sætte toppen på først, og det er den ende, der er lukket. Og banker den på plads. Så bruger vi, og skal vi sætte bunden på. Det er vigtigt, at pilen er nedad. Og banker til, den er helt i bund. Så vender man den om. Og så sætter man vangerne på. Banker den på plads. Starter altid øverst oppe. Tager man den anden stige. Og sætter på på samme måde. Og banker på plads. Efter at montere alle vanger, sætter man hylder på i de rigtige bredder. Her er så den færdigt samlede reol. Nu vil jeg gerne vise, hvordan man udvider reolen i L-form. Man har nogle hjørner, man sætter på, og man starter altid i venstre side, der er monteret på left and right. Prøv at se på sådan en måde at banke på plads og helt ind til stigen. Den højre sætter man på og har bredden på selve reolen. Og den sætter man ned hele vejen ned. Hermed sætter man vanger på. Og sætter stigen på plads. Herefter lægger vi hylder i. Og den ser således ud, reolen når den er samlet. Så er den hermed færdig i L-formen, som man har mulighed for at montere.